Og hvis jeg må takke rektor, fordi jeg fik lov til at komme, så vil jeg måske lige, inden jeg tænder den her serut, for den har Poul Skov egentlig inspireret mig til 2 gange. Første gang var på landspatruljeførstævnet i Odense i 1952, hvor var vi 1000 eller 2000 patruljefører, som nød godt af et overskud fra ministeriet, som vi nød i 3 dage og havde et kæmpe stævne. Og der kan jeg huske Poul Skovs tale. Det var: min drengetidsfører drak porter og røg store cigarer. Og det vil jeg fejre med at tænde den her. Og jeg fik også en cigar den novemberaften i 1965, hvor jeg blev ansat som landsdelssekretær og forbundssekretær af Poul Skov. Og så var det, at Skadkjær sagde til mig: Edvard, hvordan har du båret dig ad med at lokke en cigar fra Poul Skov? Så det skal jeg sige dig, du. Jeg har grint af de første 4 af hans vittigheder. Og lød som om jeg ikke kendte dem. Så i den her anledning, der vil jeg lige fyre en fed, ikke? Ja, tak fordi I gad høre på det, venner. Så vil jeg vende tilbage. Hvis der er nogen, der gider pakke af mit grej. Det er jo altid et udstyrsnummer, når det er FDF. Det er man jo ikke i tvivl om, vel? Der, hvor... Hvad er det? Det er James McClapperet, der søger nye gangster med annoncer. Jeg ved, det var den der fra 72, ikke? Hvor der står annoncer efter habile folk med gode anbefalinger fra gamle, velfunderede firmaer kan få ansættelse i et gammelt, velrenommeret gangsterfirma, og man kan ringe til... om aftenen kan man ringe til bankernes boksafdelinger. eller på 1449. Det har de nummer på politiet. Nå, men så bliver der ballade, for så er der nogen, der går i strække, fordi der kommer der nye folk, ikke? Og de kommer med deres Tommy Guns på torvet der og skyder op. Det er James McClapperets lejlighed, 5-værs lejlighed. Der, og der går hans gamle mor rundt og trisser der. Og der er voldsom ildkamp. Og der kommer nogen, der ringer på samtidig og siger, jeg vil gerne tale med James McClapperet. Ja, det kan de han har sin træffetid for øjeblikket. Og jeg vil skyde på, at han er færdig om et par minutter. Og da de så kommer ind, så skænker James op. Hun har lavet kaffen, så som den gode søn midt i ildkampen. Så skænker han kaffen op for sin gamle mor. Og der er der nogen, der plapper løs på gipsloftet. Så det går lige op i gipsloftet, ikke? Og der drøser gipsestumper ned i hendes kaffe. Og så siger den gamle fru Klapperøj, da hun siger, tak min søn, men kun 3 stykker sukker. Og så noget, det sad Niels Emil, du var regnet ud. Det var simpelthen genialt, ikke? Man glemmer det aldrig. Og en gang imellem, så læser man det op for sig selv. Du er ved at kvæle det grin, ikke? Også fordi man kan se de typer, han har tænkt på, ikke? Ja. Han kørte jo i typer. Ja. Og han var også med i vores... Var han ikke også med endnu, da vi var sammen i forkyndelsesudvalget? Jo. Men ja. Det skulle være ikke for meget og heller ikke for lidt. Han var faktisk i middelfart. Ja, i middelfart. Det var hurtigt. Jo. Frisk kaffe. Det var aldrig. Det var ham sammen med. Nå, nu må jeg se, om jeg kan kæmpe mig igennem. Der var gift med en Bornholmer-pige, der hed Bodil, og som var kredsfører i Rønne. Og der havde de købt Othello-logen i Rønne. Det var en stor festsal, ikke? Og han er efterhånden, selvom han var forlæsset, de pigerne, de tvinger nemlig drengene hjem til øen. Ja. Så han var tage hjem til øen sammen med hende. Men han talte efterhånden ret godt Bornholmsk, ikke? Så han stod op og sagde, ja, vi vil gerne have lov til at byde Landsforbundets formand, Gunnar Tjade, velkommen til øen. Edvard gider vi ikke byde velkommen, han er en af vores egne. Det var aldrig, der var dumt. Jo, det var herligt. Du får Bornholm, det er sådan, enten kan de lide en, eller også kan de ikke lide en. Og de kan ikke snakke mig, for første gang jeg var på Bornholm, vi stod på færgen og så ind over øen. Aldrig har jeg set så og der stod en skrivebånd. Der var ved at blive lønset, ikke? Og rejste op i agterrånokken, ikke?
Tager du ikke noget mere kage? Ja. Det var det, hvordan det Nej tak, jeg er så rigeligt beværtet, så var. Der stod noget derovre. hvor er det dejligt, solen her. Hvor er det dejligt, vi kan få lov til det. Men hvordan man nu snakker om det der med, det er jo også andre ting, der har det generelt. Vi har været udsat for, i går aftes havde Yngsterådet lejrbål. Og de fleste af de ting, der foregik på scenen, det var konkurrencer, hvor man skulle løbe ud og forlade lejrbålet og lave noget andet. Så siger jeg til vores, det der dengang hed Herresrådet i gamle dage, han står for Yngsterådet, siger du, hvordan er det, Carsten? Jamen det er anmeldt som sketch. De ved ikke, hvad en sketch er. Jeg tror bare, det er en eller anden form der laver noget. Et indslag, ja. Det er helt vildt, ikke? Nej, fuldstændig. Det er kæmpe favorit. Og det var også, som du sagde, at enten skal man vinde, eller skal man vinde. Det er, hvor man skal længes hjem. Danskeren kan ikke hygge sig med ganske almindelig lus mere. Det bliver man klar over. Nu skulle man ikke flyve. Når man tænker på, at i 1900, der vil være i 42 eller 43, på Bakken i Montmartre-revyen, der oplevede jeg, at de havde fået Gustav Walle over med et lille dansetrup fra Sverige. Og det var så flot. Og hele revyen var holdt i violet. Og herrerne var i violette kjoler hvidt, og damerne også. Og efter den her meget smukke danseoptræden, så kommer Olga Svendsen ind, som og skal spille formand for en sjællandsk husmorforening. Hun står op på talerstolen og tager med sine kraftige hænder om talerstolen og siger, hvad er det, der holder os kvinder sammen? Totalt stille i hele salen. Korsettet. Bare sådan en lille ting, ikke? Det var nok, så havde vi en dejlig eftermiddag, og sådan gik det hele tiden, ikke? Jo, men der er jo uskyldige. Korset her i dag. Der er ingen, der kan grine af det. Ja, det er gode nogen over. Det er der ikke noget at gøre ved. Det er denne betydning, fordi det hun var nemlig sådan, hvad er det? Ja, hvad er det? Jo. Og så siger man bare, den der solitudevej, eksisterer det? Ja, det gør den. Så gik vi her. Og det er nemlig sådan en trist gade. Ja. Her, fordi den er bygget. Den er fuldstændig. Den er bygget op af en allé til ejendommen Solitude. Ja. Der lå en herskabsejendom. Ja. Solitude. Ja. Og der er de bygget altså lige så tæt, som alene har stået. Ja, ja. Og derfor er det en trist gade. Ja, meget trist. Meget trist, også i navnlig i regnvejr. Hold kæft, man kan skrive hjem efter sin søsters løn, ikke? Og sådan i og for sig så smalt, så man er faktisk nødt til at gå ud af gaden for at skifte mening. Ja, det skal man ikke. Det skal man faktisk. Hvis man skulle den anden vej, ikke? Ja. Men jeg kan da ikke gå så an og stege til. Nej, hvile til. Ja. Jo. Og det kunne man sidde og hygge sig ved, ikke? Ja. Og det blev så senere til ABC-teateret. Ja. Der oplevede jeg Kjeld. Det er måde, han gør det super genialt. Ja, at se over sådan et banan. Og det kunne vi godt have haft noget mere af, altså på. Men ja, noget mere crazy, altså også i lejrebål og sådan noget. Det er vi ikke så gode til mere. Hele lederuddannelsen, man kan tage gas på. Det er lige så lang tid som det er Landsforbundet, der er drukket i det. Og der var nogle sketches dernede i Værbarhavn. Det var nogle meget gode. Ja. Jeg synes, at vi følte os godt underholdt, men det var et show mere, det var en revy, ikke? Ja, som er alt andet, man har på deres start, ikke? Altså, man går hjem og tænker, var ikke ud på noget. Der var sådan en ABBA-pot, de er ret gode til at synge, og de var meget professionelle. Og noget af det kunne være hentet i at have det, så alle mulige steder fra, der er noget indvandring. Og motor. Det er det der med at lære børn førstehåndskendskab til tingenes tilblivelse. Fordi det moderne menneske kommer længere og længere på afstand af, hvordan de oprindelige ting. Hver gang jeg har den hængende ude på værkstedet, den der trekant, hvor gryden kan stå på med de 3 fødder. Ja. Og når jeg ser den, så ser jeg de der gamle ildstedskøkkener i København for mig, og de er der stadigvæk endnu. De er lige fundet et for nylig. Hvor så bagefter, da så Anker Hedegaard kommer i gang med at støbe i jernstøberiet i Blågårdsgade, altså så bliver komfurerne sat derind. Så meget plads var der, så der kunne stå en lille komfur. Og der er de altså, de har haft både kroge i loftet, og de har haft trekanterne stående der til panderne. Hvor har de arbejdet? Men jeg hører nu, at man skal ikke være så bange for sin alderdom og sin livstilværelse. For har man en pejs, eller et andet fyrsted,
så kan faktisk hele dagen gå med at købe brænde, savebrænde, huggebrænde, bære brænde ind, passe ilden, og få sig et par shoes og ryge et par cigarer, og gå ind og se, om avisen er kommet. Og så går faktisk hele dagen med det. Og så er der den fordel med sådan en åben pejs. Det er, at der er ikke den samme udsendelse hver aften, som TV. Der er ikke kommet forbi. Rullen går, rullen går. Kender du Brøndums Akevitt, den fine? Kender du ej til mavepine? Rullen går, så skal du se, hvor rullen går. Der henter jeg det varme vand. Rullen går, der går jeg med min lille spand. Rullen går, spanden bliver fuld, og det bliver jeg også. Så bliver min madame tosset. Rullen går, så skal du se, hvor rullen går. Den har jeg lært af min far, jeg er lige ved at briste i kroget, ikke? Men jeg tror ikke, kan man lave mad ikke? Ja, ja. Jeg synes, at jeg har set den et eller andet sted. Ligesom Werther Mangårds, man tager i sølvfad. Det er da godt til at... Oksekød med bønner, hvad siger du så? Ja, det lyder godt, men de der påkraverbønner, har du nogensinde fået det? Nej. Hold op. Ja, du kender det. Ja, det kan du regne med. Han lavede det igen året efter på Bøf, ja, sørme. 2 minutter på hver side. De levede godt dengang, ja. Ja, 2 minutter på hver side, det er en god rød bøf. Bøf, ja. Sker det op?